skal vi spille Fortnite sammen med Shadis, og vi skal prøve at lande i hvert vores hjørne. Og så skal vi selvfølgelig prøve at se, om vi kan få et win på den måde. Inden vi dog lige starter, så vil jeg altså lige sige, at hvis I selv spiller Fortnite, så må I meget gerne hoppe ind i itemshoppen og skrive Judex ned i højre hjørne ved support og creator-koden. Det vil støtte mig sindssygt meget i hvert fald, så jeg håber, du har lyst til at gøre det. Derudover, så er der altså også meetup med mig og Shadis den 16. og den 17. februar. Så det er altså lige om lidt. Hvis I gerne vil møde både mig og Shadis, så skal I bare komme med, det som sagt den 16. og den 17. februar. Det er fra 12 til 16, altså det er en fredag og en lørdag. Og så er det altså på Geeked på Mønten 2 i Kolding. Samtidig så vil der altså også være en lille bod uden foran, hvor man kan få drikkevarer. Der vil være forskellige konkurrencer og præmier og lykkehjul og ting og sager. Så der er masser af grund til, at netop du skal med til meetuppet. Det vil jeg altså bare lige sige. Lad os så komme i gang med den her video med Shadis. Velkommen til endnu en ny video med Shadis. Hej Shadis. Yeah. Shadis, hey, en af os skal hoppe nu. Hvem starter? Det gør du. Okay, jeg hopper. Okay, vent. Hvilket hjørne tager du til? Jeg tager det her. Okay, fordi... Shadis, hvis vi måske lige forklare, hvad det er, vi skal i den her Fortnite-video. Ja, det er måske en god idé, David. Jeg tænker, du forklarer det lige. Okay, jeg forklarer det. Okay, så vi spiller 2-quarter-challenge, hvilket betyder, at vi lander i hver vores hjørne af mappet. Og det så handler om for os, det er, at vi skal prøve at vinde spillet, men hvor vi overhovedet kan være sammen nærmest. Eller det kan vi godt, vi kan mødes ind på midten, kan man sige, men det er i hvert fald svært. Det er udfordringen. Ja, det er meget svært. Vi lander i hvert fald i hver vores hjørne, og du lander helt derop. Hvad for det? Og du lander helt derop. Okay, jeg tager altså byen, men det er også basically hjørnet ved mig, ikke? Ja, ved du hvad, så snupper jeg altså også. Jeg snupper, der er noget bygning lige her. Den tror jeg, lander ved. Ja, gør det. Det er også i det andet hjørne. Men det er simpelthen challengen, og jeg tænker, taktikken er, at vi lige lutter op hurtigt, ikke? Og overlever. Det er altså første taktik, det er selvfølgelig at overleve. Men altså mødes vi måske lige op. På en eller anden måde, vi prøver at komme ind mod midten og lige mødes. Det vil nok være smart. Det tænker jeg er en rigtig god idé, faktisk. Ja, så det er lidt det, vi gør. Har du fået gode ting endnu? Er du landet overhovedet? Jeg er først lige landet. Men jeg kom lige til at tænke på en ting, David. Ja? Det er faktisk ikke så godt, det her. For jeg plejer at spille no build. Eller zero build. Spiller du ikke med build? Jeg begyndte at spille zero build ret meget. Men hvorfor det? Du har da altid været god til at bygge sådan noget. Ja, men jeg kan ikke finde noget edit. det kan jeg godt se. Ligger. Og jeg synes, edit det er blevet så stor en del af Fortnite, at nu kan jeg næsten ikke lade være. Det er også rigtigt nok. Det er faktisk... der skete ikke noget. Altså, det er lige meget, hvor god du er til at bygge nu. Du skal kunne edit, ellers er der ikke noget ved det. Det er faktisk rigtigt. Altså, folk er også virkelig blevet gode. Det vil jeg altså også sige. Så, ja, det er det virkelig. Det er svært at følge med. Det er det virkelig. Men jeg synes stadigvæk, der er et eller andet fedt over det der med at bygge. Det eneste nederen, det er selvfølgelig bare, når man kommer imod nogen, der er sådan rigtig gode. Ja, det er rigtigt nok. Ja. Det er faktisk det værste. Altså, building, det er jo sådan lidt en del af Fortnite, der bare ikke kan fjernes. Altså, den er ret fed at have. Sådan har jeg det også. Ja. Men samtidig så synes jeg bare, zero build, der kan man fokusere lidt mere på at skyde folk. Ja, det er rigtigt nok. Men der er virkelig også mange, der begynder at spille zero build, så det er også bare Fortnite nu jo. Altså, det er jo en ting. Ja. Det er jo jeg en ting, der spiller zero build. Det er sådan meget blandet, faktisk, hvad folk spiller. Ja, det føler jeg også. Der er sådan en halv-halv. Det er der virkelig. Men altså, jeg er en builder. Det tror jeg. Jeg tror ikke, jeg kan komme væk fra at være en builder. Men David, jeg kan faktisk også lige til at tænke på en anden ting. Ja? Vi holder noget her om ikke så længe. Og jeg tænkte, altså, vi har ikke nævnt så meget om det endnu. Nej, det er rigtigt nok. Vi har ikke nævnt så meget, men vi holder noget. Og det er simpelthen et fælles meetup. Og det er ikke bare på en dag, men det er 2 dage. Ja, 2 dages meetup. Ja, altså, og det er altså den 16. og den 17. februar. Så det er, jeg ved ikke, hvornår I ser videoen, men ja, 16. og 17. februar i 2024. Så kom endelig med. Det er på Geeked, Mønten 2 i Kolding. Og det er fra 12 til 16 begge dage. Og så er der jo en lille stand ude foran. Vil du fortælle om den, Shadis? Jamen altså, David, jeg kan ikke huske præcis, hvad der er i standen. Så det er lidt et problem for mig, kan man sige. Altså, det er en lille kaffestand. En okay størrelse kaffestand. Det er sådan under et halvtag, så vi håber ikke, det regner. Men hvis det gør, så kan man stå der. Og man kan få kaffe. Der vil være nogle konkurrencer og nogle giveaways og noget lykkehjul. Lidt forskelligt, hvor man kan vinde lidt forskellige præmier og sådan lidt. Så det er rimelig nice. Det vil der altså være, fordi nogle gange kan den der kø godt være lidt lang. Og så kan det være rigtig kedeligt at stå i den kø, ikke? Så, det er rigtigt nok. Så ja, der er lidt sjov også til dem, som der ligesom står i kø. Og det er jo selvfølgelig mega nice, så man ligesom kan holde ud og stå der så længe, fordi altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, at nogle gange er der rigtig lang kø til vores meetups. Og det prøver vi virkelig at arbejde på, men samtidig set, så vil vi jo gerne give tid til alle. Ja, så det præcis. Er sådan, altså, det er lidt en ting, man lige skal finde en midtervej på. Ja, det er lidt svært. Jeg føler også, altså normalt, vi prøver virkelig at dedikere tid, men det ender også bare med, altså, vi sætter os normalt et mål, der hedder sådan 12-16. Det er der, hvor vi laver et meetup, men vi plejer ofte at være der længere. Altså. Ja, vi plejer ofte at gå lidt over tid, og altså, vi kommer ikke til at smutte, hvis der stadig er nogen i køen og sådan noget. Så det skal man ikke være bange for, så hvis man kommer langvejs fra, man skal nok nå det. Det skal man nok, 100%. Vi når i hvert fald alle, det sørger vi for. Så er det også fedt, vi gør det over 2 dage, fordi så kan alle få tid.
Ja, så hvis man ikke kan om fredagen, så kan man om lørdagen. Hvis man ikke kan begge dage, så er der måske et andet meetup i fremtiden. Men vi holder det i hvert fald 2 dage. Det er bedre end 1 dag. Så. Ja, vi kommer i hvert fald til at holde en del meetups i år, faktisk. Ja, vi gør. Det er spændende. Vi har allerede mega meget planlagt, men vi kan ikke nævne så meget endnu. Ser det sig i fight? Er du i fight? Altså, det er, vi er på vejen på midten nu, tror jeg. Mener du det? Ja, jeg løber lidt mod midten nu. Jeg har fået sniper og alt sådan noget. Ja, det har jeg også, men jeg er lige fight med nogle andre her. Oh. Pas på. Hvordan var det der ikke et hit? What? Jeg elsker, at jeg bare løber rundt herover og hygger mig, mens du bare er i fight derovre. Jeg kan ikke ramme noget, Cities. Det mener jeg. Løb, David. Nej. Okay, lad være med at løbe. Okay, jeg kan godt det her. Oh. Der er også mennesker på mig her. Jeg fik en! Jeg har fået kill! Der er altså flere her, Cities. Ja, jeg dør. Nej, lad være med at dø. David. Jeg har fået en til. Der er 2 på mig. Mener du det? Ja. Det er jo ikke særlig godt, Cities. Det er det nemlig ikke. Okay, jeg nakker lige 2 mere, så kommer jeg over til dig. Jeg har dem her. De skyder! Nej, du har dem. Okay. Sådan her. Jeg har fået en mere. Jeg har fået 2 mere. Sådan der. Jeg kommer over til dig. Jeg skal lige have en masse nu. Bare hold dig i live. Se om du kan komme væk. Se, det her er altså ikke en 20-corner challenge, hvis det kun er med én spiller. Ja, der, altså, der er bare ret langt. Jeg står ud her. Jeg dør. Ja. Jamen, jeg kan ikke komme. Jeg dør! Nej! Nej, Cities! Det er det, der ikke må ske! De er 2 mennesker! Jeg kan ikke... De griner af mig! De lavede grine-emote! Men var de gode, eller hvad? Nej, altså, jeg tror ikke, de er gode. Jeg tror bare, at det problemet er, at de shockwavede rundt, så jeg kunne ikke flygte. Nej. Oh my god. Der er virkelig, virkelig langt. Altså, det er jo også en sindssyg challenge, det. Jeg skal løbe tværs over mappet jo, for at få dig. Ej, de har jo også medaljons og alt muligt. Cities, det her, det bliver sindssygt svært. Tror du godt, jeg kan det her? Yeah. Selvfølgelig kan du det. Tror du virkelig det? Det tænker jeg. Hvad er det der? Nå, vent, det var ikke noget. Nå, mind. Jeg kan tage den her, fordi så kan jeg løbe hurtigt. Der er footsteps her. Det er gode spillere, Cities. Nej. Det er. Hvad sker der på det der? Han er hvordan ikke der. Hvordan kan du dræbe folk på dem? Jeg forstår det ikke. Dem, jeg kom mod, de var altså bedre end det der. Men hvor var ham der, jeg lige har nakket? Bare løb. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja, jeg løber. Jeg skal op på high grounden, tænker jeg. Ja, han er ude i zonen nu. Tror du det? Det er han. Er du sikker? Han er inde i midten af cirklen jo. Ikke altid? Jo. Nej, han er et random sted i cirklen jo. Nej. Han er hernede. Se, det er altid i midten. Hernede. Åh, det var en syg laser, det der. Ja, det var fast. Han døde? Du har ikke tid til det der, fordi zonen kommer til at skade for meget. Der kommer flere baner. Nå, sådan en der. Nej. Oh my god, du fik den ene. Nej! Hvordan døde jeg til ham? Ej, han havde også en lille pump. Jeg fik ellers den ene. Seriøst, jeg blev mega forvirret over den der, han smed, der bare kunne spraye mig. Den der maskine der. Vi kan godt klare den der challenge. Jeg tror også godt, vi kan. Ja, det tror jeg også, vi kan. Vi hopper i hvert fald ind i næste game, og så håber vi på et lidt bedre game. Cities, jeg tænker, vi lige prøver noget andet. Og det er, at vi tager det modsatte hjørne. Ja, skal vi tage den derude? Og så derude. Hvad for en vil du have? Jeg tager den dernede. Okay, så tager jeg herop Red Bull Roost, fordi jeg tænker, det er smart at tage den langt væk fra ruten, altså hvor man flyver. Ja, det tror jeg også, og samtidig så tror jeg også, at de der steder, de er meget øde. Altså, der sker ingenting. Ja, det er rigtigt. Og jeg personligt kan virkelig godt lide den her, som jeg faktisk lander i, Red Bull Roost, så det er faktisk helt perfekt, det her. Ja, jeg kan også godt lide det her noget, fordi det er meget tåget. Der er ikke sådan, man kan ikke se så meget. Ja, det er smart. Så vi har faktisk fået nogle rigtig gode landingspots nu. Nu skal vi bare se, om vi kan udføre det, rigtigt? Det er vores skin. Det er vanvittigt, de tog jo. Altså, vi er sådan sorte og hvide, det passer. Det er faktisk rigtigt, sammen med. Vi blander helt sammen med tog. Hvis man tager toget. Ej, jeg kan ikke nå det tog der. Vi skal nok bare skaffe en bil. Eller et eller andet køretøj, og så bare virkelig flyve mod hinanden. Jamen, det er nok det. Det tror jeg også er den rigtige måde at gå med. Ja, er det ikke bare det, vi gør? Jeg tænker godt, vi kan. Jeg lander helt derude. Jeg ved ikke, om der ligger en by. Det gør der ligger et hus. Jeg har faktisk ikke landt herude, mens der ikke har været sne. Det ser helt crazy ud, det her. Ja. Sneen er jo smeltet. Det er ret cool. Ja, jeg har været derovre faktisk i Rebels Roost. Ja. Ej, det er nice det her. Men der er vist også en vault herovre, hvor jeg kan få sådan en rigtig god våben. Lige fra start. Er det her en militærbase eller? Oh my god, jeg har aldrig landet her. Er hvad? Det er det crazy. Helt herude, hvor jeg er. Jeg har aldrig nogensinde været herude. Jamen, er der noget godt derude? Ja, der er sådan et helt sted at lande. Der er sygt godt loot her. Okay, der lander nogle stykker personer ved mig lige nu. Du har landt, og du har fået godt loot og alt sådan der. Ja, jeg har fået nakket den første nu. Og han er finished. Sådan der. Og så skal jeg bare lige dræbe ham der, hans teammate. Sådan der. Oh my god, jeg er virkelig rusten. Ja, det var overhovedet ikke... Altså, det var heller ikke særlig intens gameplay. Okay, jeg har nokket en. Lækkert.
Jeg er nok to. Der er flere her, tror jeg. Men jeg er ikke sikker. Du kommer i sådan nogle kæmpe fights derovre. Jeg ved ikke, hvad der sker for det her, men jeg kommer altid i fights med sindssygt mange. Der er også flere, der lander her nu. Åh, oh, der er nogen her. Er der nogen over ved dig? Ja. Åh, oh, nej. Ja. Jeg har selvfølgelig fundet 6 shotguns her eller sådan noget. Og der var en sniper. Okay, jeg kommer mod dig. Jeg prøver at snipe en eller anden lige nu. Jeg kommer mod dig lige om lidt. Jeg skal bare lige hurtigt ud. Ja, det kan jeg ikke ramme det der. Ja, men jeg er også alene her nu, hvor jeg er. Hvis det er, så du kan sagtens komme herover, men jeg tænker, jeg skal vel også ind i zone og alt det der, så... Ja. Det skal nok blive godt, det her. Okay, du løber mod zonen, jeg løber mod dig, og så er det bare sådan, vi gør. Altså, se, jeg er på vej, men ej, ved hvad, kan jeg lige nakke dem her? Ej, det kan jeg ikke, fordi jeg er bygget. Jeg skal væk! Okay, Væk! Han... Jeg bygger! Det er fint nok, jeg får ham! Jeg fik ham! Nok! Fik du? Sådan! Er der flere, eller hvad? Der er en anden, tror jeg. Jeg er halvvejs over ved dig nu. Jeg får en mere, tror jeg. Oh, nej, løb. Oh, no. Oh, nej. Okay, sådan der. Den anden blev skudt. Oh my god. Nice. Der er flere mennesker. Ny bil. Du er helt deroppe. Ja, jeg skyndte mig herop, fordi de er dernede. Okay. Jeg ser dig. De killstealede lige mine andre kills. Så de har lige okay. Jeg har næsten ikke... Jeg har kun 2 minis tilbage. Det er ikke dem. Nå, men der er nogle andre. De var lige hernede, de der andre. Jeg var mod. Der er nogen, der skyder efter mig. Der kommer en på motorcykel der. Jamen, der er nogen, der skyder efter mig op for bakken. Okay, men kan du komme herned, fordi at jeg er her. Nej, jeg blev sniped! What? Hvad? Nej, Cedis. Hvorfra? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre nu. Nej, okay, de kommer op til mig. Ja, det er noget møg, det her. Okay, hvordan... Hvor blev jeg sniped fra? Jeg forstår ikke det der. Jeg forstår ingenting. Hvem skyder efter mig? Jeg er snart forvirret lige nu. Jeg blev skudt af en eller anden. Det er noget. Jeg rammer ikke. Oh my god. Sådan der. Og David, ikke for at stresse dig, men zonen overtager mit kort. Nej, Cedis. Det er virkelig godt, det her. Bare skynd dig op mod kortet. Jeg ved det godt. Alright. Jeg er på vej derop. Nej. Jeg aner ikke, hvor de er. Sådan der. Okay, og så shockwave er bare ud. Er der noget af det her, jeg skal tage? Nej. Nej, det er lige meget. Bare afsted. Lidt. Okay, jeg shockwave ud, ikke? Jo, det tror jeg er en god idé. Men du skal nok lidt mod højre. Fordi de er mod venstre jo. Ja, jeg ser det. Er du klar? Oh my god, shockwave igen. Du skal væk, David. Tror du det? Jeg tror ikke, du skal peek. Ikke peek på de to. Okay, jeg er på vej væk. Cedis, jeg tror også, jeg har den her. Vi har også 8 kills. Det er altså for dårligt, hvis vi taber det her game. Ja, det er faktisk virkelig for dårligt. Nej. Oh my god, det var sygt det der. Tak. Jeg ved ikke, om han havde en mate. Jeg tager lige den der med. Og jeg hellere har den der af jer. Jeg ved ikke, jeg tør ikke. Jamen, jeg tør ikke, hvis han havde en mate. Men det havde han jo. Jamen, det må han have, men han må også komme dernede fra eller et eller andet. Der løber jeg tør. Reboot. Det er et perfekt tidspunkt at løbe tør på, faktisk. Ja, virkelig. Det er genialt, det der. Super duer. Okay, Cedis, vi har den her. Der var lidt stress på, men... Vi kan godt få det her game nu. Prøv lige at lægge mærke til, hvor du er placeret. Du er helt udkanten af zonen igen. Det er lige før, vi er nået til tredje hjørne. Altså, det er faktisk rigtigt. Oh my god. Det er faktisk crazy. Altså, hvis vi kommer ned til zonen, så er vi nået til tredje hjørne. Der til dig, der hvor jeg lige sad og rebootede dig, fordi jeg havde 2. Okay. Så den tager du bare. Men Cedis, det her det er første gang, vi rent faktisk mødes i den her video indtil videre. Det er lidt faktisk sejt. Rigtigt. Ej, hvor cool. Hej, Cedis. Hej, David. Vi har mødtes i hver. Der er en bag dig. Der er en lige herovre, lige bag dig. Hvor? Lige bag det her træ her. Død. Damn. Headshot snipe. Oh my god. Der er en mere. Han har ramt super. Yes. Perfekt. Jeg fik headshot 2 gange i træk. Ej, det er crazy. Okay, der er også et big shield. Jeg ved ikke, om du vil stakke det. Hvad, tager den her flopper, eller stakker du den? Ej, ved du hvad, jeg tager bare et medkit her, fordi det gider ikke stakke. Der var shotgun der. Perfekt. Sådan der. Der er flere skud den her retning. Alright. Jeg tager big shield med. Det er nok en meget god dag. Vi er på 11 kills. Ja. Vanvittigt jo. Det er dig, der har dræbt størstedelen, men ja. Ja, altså. Jeg har fuld af mads nu. Okay, det er virkelig... det er godt, vi lige fik dem der. Tjek herovre, David. Måske bag de her bygninger. Det er ikke der er dig, nogen herovre. Der er nogen skud inden... Jeg ser ham. Ej, han døde. Ja, det er lidt oppe. Ram 20 hvid. Nej, så blå. Okay, skal vi løbe mod dem? Rush ham. Jeg tror altså ikke, han er så god, nej. Det kan vi godt. Okay, lad os bare tage selv ind. Ja, vand på mig. Du er lidt hurtig. Ja, jeg
suger lidt ned. Sådan der. Er han der? Piker han? Ja, han piker. Oh my god, jeg var lige ved at ramme. Der, han er ramt lidt. 77. Han er næsten død. Ja, pick ham. Ser det. Nej, jeg skal have lavet døren instant. Ja, han gør. Yep. Sindssygt. Eller så er der nogen herovre. Der er nogen derovre, hvis der. Okay. Ser det. Ja. Jeg har ikke noget scope på nogen gun. Åh, der er en sniper her. 110. Derovre. Ja, det er ikke en sniper. Oh my god, det er en AR. De er ude i zonen. Er det en? Jeg er ikke sikker. De er derude. De har også Scrabble Blades og sådan noget. De rigtige spillere, det her. Åh, oh, nej. Ja. Kan du se ham? Nej, men du, han er i midten af den der cirkel. Det er nej, ikke altid. Han kan sagtens sidde op ved det der andet der. Jeg er ret sikker på. Han er, han ikke er i træet, så. Det tror jeg ikke på. Nej, han er oppe i den der... Her. Ja, han sidder deroppe. Du ser ham. Han sniper. Ja, så er det godt. Skal vi rush? Hvis du rusher, så piker han. Okay. Måske. Ja, gør det. De to. Ja, ser det. De er sygt meget, David. Ja, ser det, ser det. Den ene er død. Nice. Den anden flygter. Gør han. Af her. Fik ham. Nice, godt lavet, Cedis. Godt lavet. Oh, vent, det er til dig, David. Jamen, jeg ved ikke, om man kan nå derned. Okay, det jeg kan jeg godt få en der. Jeg har den. Ja, har taget den. Okay, genialt. Super. Jeg skal altså lige få den. Coinen! Skynd dig at tage den. Jeg tager coinen. Fordi så får du lige healing. Jeg har også et big shield. Det er snart, du har healet 100% op. Jamen, jeg har også big shields. Jeg har 3 big shields for mig. Åh, okay. Genialt. Okay, jeg kommer lige ned. Sygt mange. Åh, prøv lige se, hvad der er op her på... Vi vil have den der med. Nå, jeg er fight. Åh, nej. Okay, jeg kommer op til dig. Derop sidder de. Der lå sådan en flowberry fist der... derhenne. Ja. Ser du dem? Ja, okay. Hov, hvorfor lagger jeg sådan? Jeg røg der. Hov. De kommer nu. Ja, byg. Ja, har det. En ramt for 100. Jamen, jeg er oppe i buildfight. Ja, okay. Jeg kommer. Den ene er ramt for 70. 100, han er død. Den anden er død. Nice, godt lavet, mand. Det er sindssygt, det der. Jeg har fundet de andre. Ja, det sniper. Helt op for high grounden. Okay. Det er fint nok. Ej, det er en dårlig scope, jeg har. Vi skal bare tilbage af. Ja, jeg ser det. Lad os bare gøre det allerede nu. Kan vi ikke det? Jo. Ja, de zipliner ned. Over i zonen. Kom. Jeg er lige med dig. Ja. Vi har zonen her. Jeg ser dem. De er herover. Det er de samme fra før. Er det det? Ja. Oh my god. Okay, vi kan godt det her. Ja, det burde vi godt. Altså, vi har zonen, så lad være med at peak. Det, altså, hvis først de får en på os, de har de der... Jamen, det er det. Se, det er... Okay, ingen af os peaker, okay? Fordi de skal over til os. Og de har de der... Grapple blades. Ja, så de kan meget hurtigt rotate, hvis det først får en nok. Så det er rigtig, rigtig dumt at peak. De har en kæmpe overhånd på os. Så rigtigt? Vi sidder bare og glor. Ikke gør en pind, og så nakker vi med close combat. Så vi venter bare. Hvor sidder de lige nu? Nede bag den der wall. Åh, nej. Oh, ja, jeg ser det. Ja, ser du. Vi skal afsted. Nej. Det kan vi godt, tror jeg. Kom med ned her bagom. Ja. Har du noget, sådan, så vi kan rotate? Eller som du kan? Overhovedet ikke. Jeg har sådan lidt flowberry. De sidder og kigger nu. Okay. Kan du bygge op? Ja, jeg bygger op her. Bare kom med. Jeg kommer med. Godt nok. Alright, vi har den her, Cedis. Ja, vi kan godt det her. De rotater også der. Okay, de prøver at snipe. Ja. Men prøv at se, vi er allerede herovre næsten. Han sidder klar med sniper der. Okay. Han sidder... Ja, ikke peak. Jo, jeg har hans hoved. Hvad? Hvordan var det ikke et hit? Oh my god. Ej, det er ærgerligt. Men vi har zonen her, vi har highgrounden. Så ja. Jeg udvider bare lige hurtigt her. Okay. De sidder bare dernede. Ja, og vi har highgrounden igen. Det er helt perfekt det her. Tænk, at vi kunne rotate sådan der. Oh, er han på vej op, eller hvad? Hvad laver han? De bygger op af. Ja, de prøver at komme i close combat nu. Ja, jeg ser det. De er altså også gode, dem her. Ja, det er de. Han skudt ned! Jeg er oppe. Han prøver at skudt ned. Jamen, jeg har safet. Ja. Jeg holder dig. Jeg er nede. Godt.
Åh, nej. Okay. Den her, den er altså svær, Cetus. Åh, det er... Ja, jeg kommer, okay. Jeg kommer. Er du derop? Ja. Okay. Bare ind i ind og boxfight her. Kom herned igen, hvis du kan. Hvor blev du af? Jeg kommer ned til dig. Ja, skynd dig. Og så boxfighter vi bare. Næste zone. Hvad gør vi lige her? Pas på, de har den her mur. Oh. Ja, så er det. Zonen nedad. Vi rotater bare ned. Kom. Jeg er død, jeg er død. Ej, hvad er det? De skød mig ned. Ja, de er også gode, dem her. Pop dig ind i zonen, og så byg en box. Byg en box, og så pop et big. Ah. Jeg har ikke tid. Okay. Du kan godt nå et big, hvis det er. Det vil være rigtig OP for dig. Ja, nice. Og så reload alt, ikke? Jo. Næste zone nu. Bare løb, bare løb. Du behøver ikke komme alt for højt op, hvis han skyder dig ned. Det gør han nok lige om lidt. Et skud på ham der. Nej, nej, jeg glemte. Nej, jeg troede jeg havde SMG. Det havde jeg ikke. Nej, det havde du ikke. Ej, det var ærgerligt for mig. No. Nej. Ej, det er ærgerligt. Men Cetus, vi kom sindssygt tæt på jo. Ja, vi gjorde. Det der, Cetus, det var simpelthen 2-corner-challenge. Vi fik alligevel 19 kills. Ja, altså, det var faktisk sygt nok. Det synes jeg var en vild game. Der. Det er så ærgerligt. Ja, det kunne jeg have været sindssygt. Jeg skulle bare have bygget og løbet væk, men jeg tænkte, jeg havde SMG, så jeg bare kunne spray. Ja, jeg kunne slet ikke komme ned. Jeg blev bare skudt ned, da jeg prøvede at komme ned på low ground. Det var virkelig også ærgerligt. Åh, mand. Men Cetus, det var mega fedt at spille Fortnite med dig. Ja, i lige måde, David. Det er længe vi skal... siden. Ja, det er. Vi skal spille noget mere Fortnite. Det skal vi 100%. Men Cetus, man kan jo komme med til meetup, hvis det er, man gerne vil mødes. Så det er bare den 16. og den 17. Så skriv det i kalenderen og kom. Det er simpelthen på Mønten 2 i Kolding. Så, 16. Ja. 17. fra 12 til 16. Lige præcis. Og man kan prøve at møde mig og Cetus og få autograf og billede og det hele. Tak for at du så med, og vi ses i den næste video. Ikke Cetus? Jo. Hej! Hej.